Ja, Präsident, keine Versammlung, som sagt, Revisionskomiteen har diskutiert, jeg tror det var omkring 20 ändringsforslager fra fire adskillige grupper medlemmer. Det drejede sig nogle af dem om de samme saker, og vi så kommet frem til et kompromisforslag. Der Konsensus i komiteen om forslaget. Den tar hensyn til mange ulike synspunkter, ikke om princippet. Alle i Nordiska rådet står sammen om princippet, men man har diskuteret om ordene, hvilke exakte ord man skal bruge her og der, og hur det ene og det andet kan fortolkas, og om det er rett at sige det på dette sättet eller ett annat sätt. Och det som ligger föran er är ett kompromis ut av dessa synspunkter. Och det är vårt enhälliga förslag till uttalelse. Det är inte kun redaktionskommittén som har enes om detta förslag. Vi har också diskuterat med dem som framsatte ändringsförslag. De er alle nøjede med dette forslag, som nu er på bordet. Ingen af dem ønsker votering om de ændringsforslag, som de fremsatte, som ikke er nået frem. Så der skulle være bred opbakning til teksten, som nu ligger på bordet, og jeg ber om bred støtte til dette, og at man minder sig. Og det er jo altid til syvende og sidst kompromis mellem ulike synspunkter om ordene. Tak.